Take control. Hej. Der er ikke nogen sang. Hej. Og velkommen til vores video, der var vise, hvad vi laver på en daily basis. Kan du lige holde den ordentligt? Ja. Vi har fået en til at filme for os. Skal vi... jeg har en idé. Skal vi gå udenfor klæde os ud som klovne og skræmme nogen? Jo, kom. Så den der hat. Jeg er helt klart mest uhyggelig. Nej, det er mig. Lad os tale om den der gang. Det der med H&M, det var fucking sjovt. Wow, what the hell. Det var sgu da sjovt mega. Tænk, så kommer I med i deres video. Last Friday night. Alt for klamt. Piger, hvad laver I? Vi er drenge. Og hvad nogen kalder på mig. I går klar over, at det her kan blive meldt til politiet, ikke? Vi er bare 2 skyldige drenge. Hallo, jeg ved godt, det er jer, Christine og Jennifer. Det er ikke os. Ja. Hvad fanden laver I så med en kniv, var? Altså, det er bare en fake. Ja. Prøv at høre. Jeg melder jer til pullerne. Hvad? Seriøst, det må du altså ikke. Jamen, det har jeg allerede gjort. Freddy? Nå, hey. Hvad så? Jeg har fundet kameraet. Det var sgu en god prank, det der, piger. Skal du... What? Hallo, Hallo, det er jo bare lidt sjov og spas. Kan du holde til lidt humor, eller hvad? If you... Fortsæt arbejdet, piger. Freddy, han er jo altid med for den. Ja. Det er Dixie. Hvad fanden laver I, piger? Må jeg være med? Nej. Eller jo. Hvorfor? Jamen, okay. Jeg vil altså ikke have Dixie med. Jennifer, fatter du ikke det her? Hvis Dixie har med, så kan vi sige, at han svanger sidder, og så får han fnipper far. Nå ja. Hallo, man kan jo mega meget se mig, piger. Og hvorfor må jeg ikke få en hat? Men kan man jo se det mig? Nej, det kan man ikke, Dixie. Dixie, jeg siger det til pulleren. Den stopper lige, vi havde ikke mere plads. Det må du altså ikke. Jeg har allerede. Dixie, jeg er skuffet, altså. Men de der 2 tvang mig. Hvad var det, du sagde? De der 2 piger bag ved mig tvang. Hvilke 2 piger? What? Men... Prøv at høre, Dixie. Det er simpelthen ikke i orden, det der. Du kan skræmme det ud af små unger. Men nej, Dixie, vi lukker din YouTube-kanal i en uge. What? Det gider jeg simpelthen ikke, det her pis.